Sick beat. Start me up. Beat me up. Bakker noget. Start noget. Beatpoesi måske. Hvad ville Dan Turell have gjort? Bogen ligger troende ved siden af mig. Tingsretten. Den ligger og ler af mig. Jeg vælter ud i badet. Vælter rundt derude. Juraen. Den hænger som et slør over min bevidsthed. Jeg ser mig i spejlet, inden jeg tænder bruseren. Psykotisk, siger de. Hvem er de til at bedømme, om jeg er psykotisk? Måske er jeg psykotisk. Jeg lader hænderne glide ned langs badevandsfliserne. Jeg forestiller mig selv som et moroffer i en film. Går ud, stiller mig på det lille håndklæde på gulvet. Jura, uoverkommeligt. En gang troede jeg, det fungerede. Jeg afsøger min hjerne efter lyspunkter. Kafka, det er det eneste, der drukker op. Kafka plejede med jura at gøre, indtil det blev for meget, og han bare begyndte at skrive. Jeg har aldrig læst Kafka, slår det mig pludselig. Jeg står og ser ind i mine øjne, gennem spejlet. Evigheden af afgrunden. Jeg ved ikke hvorfor, men det er det, der kommer til mig. Evigheden af afgrunden. Balancerer på knivsækket. Hvis jeg falder min verden sammen. Hvor mange må have haft det på den måde. Måske er jeg psykotisk. Måske skal jeg gå ud i bad igen. Jeg er ikke længere sikker på noget. Slet ikke sikker på, hvad jeg skal gøre. Tingsretten ligger ved siden af mig. Forvildelsen må kunne ses som et ansigt. Evigheden af afgrunden. Det afføder kun uendelig panik. Hvis jeg bare kunne skrive en bund. På en nat. Frembringe noget brugbart. Føle mig hjemme i min egen hjerne. Men lammelsen rammer mig. Jeg tvivler på mig selv. Det er problemet. Mine uøvede hænder, de farer over tastaturet. Jeg plejer at skrive i hånden. Men med mit foreliggende tempo skal jeg rette en massiv mængde slåfejl. John Lennon, det kører i baggrunden. Det er for at berolige mig, så jeg ikke skal foretage mig noget vanvittigt. Lige nu skriver jeg bare, det er harmløst. Lige nu kan jeg godt bruge en idé. Lige nu. Men lige nu kører intet i mit hoved, som det skal. Farver blander sig anderledes, end jeg er vant til. Musikken er blevet lidt højere, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men det hele sker lige nu. Som Da Vinci siger, øjeblikket er tidsløst. Jeg gnider min pande. Måske skulle jeg gå ud i bad igen. De hvide flisevægge giver mig en uhyggelig tryghed. Klaustrofobisk. De hvide vægge, det minder mig om hospitaler. Den falske tryghed jeg altid synes at nyde på mine korte besøg der ved de hvide vægge. Kvalmen trykker i min mave, truer med at bryde op gennem halsen. Tænk hvis jeg bare kunne være John Lennon. Han måtte også slås, måtte videre, fremad. Hvorfor jeg vil være John Lennon, det ved jeg ikke. Jeg vil bare gerne undslippe mig selv. En ødelagt sjæl, det forbinder jeg med Gud. Jeg tror ikke på Gud, desværre. Ellers ville jeg tryne have mig fast i en kirkebænk i håb om frelse. Frelsen præsenteres for mig i form af små antidepressiver. Jeg skal op i dosis. Mærker et pusterum. Måske psykosen ved at tage af. Måske det stillede før stormen. Jeg må udnytte det tidsløse øjeblik. Lad mig rive med. Gud, for helvede. Jesus, Buddha, somebody. Kunne et mirakel ikke manifestere sig nu? Her, for øjnene af mig, i min stue. Musikken er stoppet. Lyset er dæmpet. Det perfekte sted til et vidunder for mine øjne. Men intet. Kører mig selv op. Slår mig selv ned. Intet kommer. Intet rammer mig. Jeg er midt i min intethed. Midt i min halvmørke stue. Jeg vil give alt andet end intetheden, der flimrer for mine øjne. Jeg ved ikke om det er kaffe, eller stress, eller psykose, men jeg er så restløs. Jeg er tør i munden, mister nemt koncentrationen. Jeg nægter at tage flere piller. Jeg vil ikke prøve at flygte mere. Løgn. Lige nu er jeg flygtet ind i mig selv. Jeg ved knap, hvem jeg er lige nu. Det er svært ikke at gå, når man står. Det svære, det er at rejse sig hver dag. Jeg mister igen koncentrationen. Hvorfor er alting ikke nemmere? Aner ikke, hvad jeg skal gøre. Hjælp mig! Mig og mine tanker, vi slås om herredømmet. Kaos og stillestand, det kæmper om pladsen. Hjælp mig! Det værste er nok, at man skal tro på, at hjælpen kommer, ellers kan det være lige meget at råbe efter den. Hjælp mig dog! Kan ingen hjælpe mig?